Velkommen til, og tak fordi I har lyst og tid til at komme. Det er jeg rigtig glad for. Det er jo jeres fortjeneste i stor grad, at den her proces den er blevet fremrykket og har fået det her boost, som man siger har. Og her i dag, jeg hedder Andreas Kiel og er beskæftigelsesordfører for Socialdemokraterne her på Københavns Rådhus. Og vi skal jo forhandle til forhandlinger her den 7. august. Og noget af det, som vi rigtig gerne vil bruge det her møde til, det er at blive klædt bedre på til de forhandlinger. Høre jeres historier og erfaringer. I kommer med nogle gode råd og nogle ting, vi skal være opmærksom på, nu vi skal have med i vores overvejelser, når vi går til de her forhandlinger. Så det var sådan tanken med det. Jeg har selvfølgelig også nogle ting, jeg gerne vil sige sådan med vores tanker og vores bevæggrunde er, men jeg synes faktisk, det er endnu vigtigere, at vi hører jeres historie, så vi sikrer os, at vi har den her times tid. Så vi sikrer os, at vi hører jeres historie. Og det er her, bak med. Ja, jeg er da bestilt noget i processen. Til at kaffe, ja. Ja, men det kunne I jo ikke. Så det kunne vi ikke. Kantinen er lukket i juli, og der er kommet en vildt. Okay, bar. Det er fint. Ja. Vi klarer ud. Ja, det er godt. Hvad var det, vi kom fra? Du vil også stille os. Ja, men nu har du... Nå ja, vi vil godt, så vil vi gerne høre jer, så vi kan tage det med. Det er det vigtigste. Og så vil vi supplere under jeres vej, under jeres historie. Så kan det være, at jeg stiller nogle supplerende spørgsmål, og supplerer med vores tanker i det. Så vil jeg efterfølgende lige fortælle vores tanker i det. Så jeg ved ikke, hvem der skal starte. Jeg starter lige med at sige tak, fordi du vil se os. Og jeg håber på et konstruktivt møde. Det er en god indgang. Okay. Jamen, jeg vil også gerne lige sige tak, fordi at du vil se os, og så vil jeg bede om, at vi prøver på at lade være med at afbryde hinanden, og at vi ikke taler for hurtigt, fordi der er en del af os, der er ramt på vores koncentration og hukommelse, så vi opfatter og tænker i et nedsat tempo. Jeg skal gøre mit bedste for at tale langsomt. Og ikke afbryde. Ja. Tak. Okay, jeg starter. Jeg hedder Kim Osberg, 53 år, født og opvokset i København. Arbejde hele mit liv, blev medlem af fagforeningen, da jeg var 18, røg ud af dagpengesystemet på grund af dagpengereformen, over på kontanthjælp for første gang i mit liv, og har også flere diagnoser, altså nedsat arbejdsevne, bla bla bla. Jeg vil gøre udgangspunkt i det sidste brev, jeg har fået fra Jobcenteret. Der har jeg fundet 28 punkter med fejl. Og i frem for at riste med sig nok, det skal jeg så svare på inden den 31. juli, skal jeg så komme med et svar på det til dem igen. Og det der ligesom, altså jeg har ridset nogle af de fejl op, det er, at der skrives ikke, så man kan forstå det. Det er der nogle regler om. Der er flere direkte usandheder. Der er fordrejninger og omfortolkninger, eller hvad der rent faktisk har set sket. Alt hvad jeg siger, det kan jeg dokumentere. Jeg har taget noget af dokumentationen med her. Der er mangelfulde journalnotater, der bliver ikke skrevet ned, hvad der aftales med borgeren. Det kan jeg også dokumentere. Jeg lydoptager alle mine samtaler med jobcenteret. Man forholder sig ikke 100% til, hvad der står i min statusattest. Det kan jeg så gå ind og præcisere, men det hopper man langt hopper man ind over i den her skrivelse. Det er forkerte vurderinger ud fra ukomplette journalnotater, hvad der er skrevet her. Så er der heller ikke skrevet navn på nu, så man kan ikke se, hvad det er for en sagsbehandler, der har skrevet det her brev til mig. Hvad jeg sådan set er meget belejligt, fordi så kan man ikke holde nogen til ansvar. Der er ikke nogen klagevejledning, hvad lovgivningen også siger, man skal. Så kort sagt, vi starter op igen. Altså nu kan jeg starte forfra med at nu lave, jeg er i gang med de der 28 ting, som er forkert, skal jeg så ind og dementere og skrive en lang mail igen, og jeg bliver ignoreret af de ligeglade. Nå, det var ligesom mig. Så læser jeg her den 14. juni 2017, der skrev beskæftigelsesminister Troels Lund, altså det, som jeg gerne vil køre lidt på, det er det med, hvem har ansvaret. At man ikke kan pålægge nogen ansvar. For det der problemet, det er, at de skubber ansvar fra at svare sig, sagsbehandleren ikke ansvar, jobcenterchefen ikke ansvar, udvalget ikke ansvar med dem. Han skriver, at det er den enkelte kommunes opgave og ansvar at tage sig af og hjælpe borgerne. Så det er kommunens ansvar.
så lavede Beskæftigelses- og Integrationsudvalget i København i 2015 lavede en aftale, der hedder aftale om udsatte borgere, hvor der skrives i princip nummer 3, det var 2015, at borgerne skal visiteres i det rette ordning af fleksjob og selvstændig revalidering og førtidspension. Det skal sikres, at borgerne ikke sidder fast i kontanthjælpssystemet. Den her dokumentation og det her sidste brev, jeg har, det dokumenterer helt klart, at de vil fastholde mig i kontanthjælpssystemet. Jeg vil lige sige igen, jeg har arbejdet i mit liv, jeg har bidraget i mit liv, jeg har altid arbejdet. Så mit spørgsmål det er, et af spørgsmålet, hvad vil I gøre for, som øverste ansvarlige i Københavns Kommune, at denne aftale, det er den der aftale fra 2015, at den bliver overholdt, for den bliver altså ikke overholdt. Folk i Københavns, og der er talrige eksempler, bliver fastholdt i kontanthjælpssystemet. Jeg har søgt fleksjob, men jeg ved ikke, om du kan notere det ned. Men så synes jeg, at jeg skal stoppe nu, og så nu er det okay? Tak. Jeg svarer bagefter. Jeg tager det. Så skal jeg nok svare. Ja, så har ja, det er jo rigtigt, hvad Kim siger, at jeg kan da oplyse, at der er ca. 75% syge borgere, der sidder fast i kontanthjælpssystemet. Og i København er det mere end 3.000, der har siddet i op til 30 år fast i kontanthjælpssystemet. Jeg har prøvet sådan at vidte det sådan i min egen brainstorming. Altså jeg har jo selv der nogle spørgsmål vedrørende Vladimirs sag, og den er jo endt dermed, hvor at hun skal møde i jobcenter på Lærkevej, Musvågvej, i rehabiliteringsteam. Og hun kan næsten ikke gå og stå, så Maria Bøjer, jobcenterchefen, har været venlig at stille en seng til rådighed. Hvis hun, Vladimir ikke havde sin søster og mig, så ved jeg ikke, hvordan hun skulle komme ind i jobcenteret. Vi må prøve at holde hende under hver sin arme og fikse et eller andet med en kørestol. Det er der, vi ligesom er nået, og jeg får ikke svar på den omsorgssvigt, Vladimir har været udsat for. Københavns egen sociolance, som tager sig af de virkelig udsatte syge borgere, har henvendt sig til Københavns Kommune. De reagerer ikke på henvendelsen. Det er omsorgssvigt på omsorgssvigt af en kvinde, der har været i systemet i 20 år. Og de sidste par år har kontakten med jobcenteret været telefonisk med den begrundelse. Nå, jamen, hun kan jo ikke komme herop, så, og det er jo det bedste. Så det er derfor, vi ringer. Og så siger man, beviser det ikke netop, hvor syg kvinden er. Grundlæggende, man får ikke svar på nogen af sine spørgsmål eller noget andet end standardsvaren udenom. Socialrådgiverne i Københavns Kommune, de er oplyst ved møde, at man skal være terminal for at få førtidspension. Det står der ingen steder, og det passer ikke. Og døde syge borgere, og i det hele taget, der starter med en psykisk lidelse, får en psykisk overbygning tit og ofte, får de PTSD-symptomer. Kommunen er medvirkende til at forværre den tilstand, de egentlig skulle forbedre. Arbejdsevnen bliver forringet. Det er parkering, det er kassetænkning af værste skuffe. Vladimir går og falder, har fået afslag på nødkald, har brækket håndledet her sidst. Hun har ventet mere end et år på at få fjernet dørtræ. Hun har godt nok fået en rollator, men den er svær at bruge, når der er dørtræ. Hun mangler greb, så hun kan komme ud af sin seng. Og jeg kan jo kun bakke op om Kim, at de mest simple forvaltnings- og retssikkerhedsmæssige love bliver overtrådt. Den attest, som rehabiliteringsteamet skal have, læge 265, der har endda kommunens egen sundhedskoordinator skrevet, at Vladimir aldrig kommer i job. Hun er behandling, kan i bedste fald forbedre hendes livskvalitet, men aldrig medfører, at hun får job, kommer i job. Det ignorerer jobcenter.
De fokuserer kun på behandling, men lad de mere for syg til behandling, for syg til kemo, for syg til operation, for syg til træning. Hun får hjemmehjælp til praktiske opgaver, personlige opgaver, blive vasket og få mad. Og nu må jeg også prikke lidt til dig. Din partifælle Leif Lahn synes reformen er god nok. Den skal bare virke. Der er kun brug for småjusteringer. Folk flytter fra København for at få pension. København er dobbelt så gode til at mishandle folk som andre storbyer. Egen læge, hospitaler, erklæringer sidder overhørig. På Lærkevej er der massiv brug af uuddannet personale, der ofte ikke kan tale dansk, ikke aner, hvad de har med at gøre, ikke kender lovgivning eller noget, får et kortvarigt kursus, og så bliver de smidt ud på marken, og de er med til at mishandle borgeren. Det er katastrofalt, hvad der foregår. Og det, man hører, når man kommer til møde som bisidder, partsrepræsentant, når der står ingen steder, det er kontraindiceret. De læser ikke, de kan ikke svare fagligt eller begrund eller noget som helst. Og det der med, at I nu har bevilget penge til at vende bunkerne, det er penge lige ud af vinduet, det hjælper ingenting. Der skal ryddes gevaldigt op, de ansvarlige skal stå til ansvar og fyres, det andet er lappeløsninger. Nej, ikke lige nu. Jeg vil da gerne, men Andreas, har du noget at sige nu, eller vil du hellere sige? Nej, kom. Jamen, jeg hedder Jane Pilman. Jeg hedder Lille Jensen. Og du må gerne få mit telefon. Jamen, jeg hedder så Jane Pilman. Jeg har jo min egen sag, som snart har kørt i uafbrudt i 7 år, og jeg har sendt dig lige sådan en oprisning af, hvad der er sket, af det, jeg opfatter som lovbrud, som ikke har noget som helst at gøre med reformen af fleksjob og førtidspension. Så er jeg bisidder for Johnny Jensen, og jeg har også sendt dig nogle få korte oplysninger om hans liv, og blandt andet også henvist til en artikel i Politiken og en video, hvor han selv udtaler sig. Han har hængt fast i 28 år. Og det, jeg har gjort dig opmærksom på i det, jeg har sendt til dig, det er, at det er også lovbrud, der ikke har noget som helst at gøre med førtidspensionsreformen og fleksjobreformen. Det er så det. Det har du fået sendt til, og du har også bekræftet, at du har læst det. Og jeg har bedt dig om at sørge for at få sendt det videre til dine udvalgsmedlemmer, inklusiv borgmesteren og Mia Erlesen. Det allerseneste nye, der er sket i Johnnys sag, det er, at vi klagede, fordi Anna-Mia Erlerslev sidste uge sagde, at vi skulle bare klage igen, selvom vi så har gjort det et hav af gange. Så det gjorde vi i klaget over Johnnys 28 år lange forløb til Anna-Mia Erlerslev i sidste uge, og vi sendte det til hele udvalget, beskæftigelses- og inklusionsudvalget, og denne her gang sendte vi det også til hele socialudvalget, inklusiv borgmesteren, fordi at siden vi var til foretræde, altså som fysisk til foretræde for beskæftigelses- og integrationsudvalget den 24. oktober eller 26. oktober sidste år, der har vi jo været i klaget rigtig mange gange over, at Johnny ikke kunne få sine afgørelser, altså skriftlige afgørelser. Det helt, helt store problem i Københavns Kommunes forvaltning, nu snakker jeg mest primært erfaringer med beskæftigelsesforvaltningen, det er, at de simpelthen nægter at lave skriftlige afgørelser på mundtlige afgørelser. Johnny har mange gange fået mundtligt at vide, han ikke var i målgruppen for ressourceforløb, han er ikke i målgruppen for flexjob, og han er heller ikke i målgruppen for førtidspension, trods det, at 28 års beskæftigelsesindsatser på alle mulige tænkelige måder ikke har ført til, at Johnny kan blive ansat i et ordinært job på det ordinære arbejdsmarked. Det siger al lægedokumentation. Det tilsidesætter de i Københavns Kommune, og nu er de i beskæftigelsesforvaltningen, og nu også i socialforvaltningen. Han har fået skriftlig afslag efter 2,5 års kamp på både ressourceforløb, flexjob
og førtidspension. Det, der er sket, og som jeg finder dybt, dybt alvorligt og retssikkerhedskrænkende, forvaltningslovskrænkende, det er, at der er sat en hær af jurister i beskæftigelsesforvaltningen og i socialforvaltningen på at lave de skriftlige afgørelser af Johnnys sag. Det hele bunder i, at en sagsbehandler i beskæftigelsesforvaltningen, som havde os inde til en samtale, vejledningssamtale om at søge paragraf 17 stykke 2 førtidspension, og det vil sige førtidspension på det foreliggende grundlag, hun brugte halvanden time på at udfylde en forberedende del til rehabiliteringsteamet, men den blev ikke sendt til rehabiliteringsteamet, fordi vi ikke lægger en sag for rehabiliteringsteamet. Ud fra alle de oplysninger, hun puttede ind i den plan under halvanden times møde omkring førtidspension på det foreliggende grundlag, der endte hun ud med at lave en arbejdsevnevurdering, hvor hun der blev jeg simpelthen rød. Hun skrev i himmelråbende åben lys modstrid med alt, hvad der ligger lavet i Johnnys sag. Johnny har ikke nogen komplekse problemer ud over ledighed. Lang ledighed. Vi snakker om 28 år hele hans voksne liv. Så han skulle fortsætte på kontanthjælp, og så skulle man oprette endnu en virksomhedspraktik. Jeg ved ikke, hvor mange man har været igennem af den slags, med henblik på at opnå ordinært arbejde på det ordinære arbejdsmarked. Den formulering fra den sagsbehandler har samtlige jurister i beskæftigelsesforvaltningen og socialforvaltningen brugt til at give afslag på ressourceforløb for at lægge sagen for rehabiliteringstime, afslag på flexjob og afslag på førtidspension på det foreliggende grundlag. Johnny sidder nu fast på kontanthjælp. Der gik så næsten syv måneder, inden han blev indkaldt til jobcentersamtale efter den 14. december, hvor det her skete. Vi var til jobcentersamtale i går, hvor jeg var hans bisidder. Den samtale, den tog præcis 14 minutter. Jeg vil ikke sådan personligt skælde sagsbehandler og socialrådgiver ud på Lærkevej. Jeg tror simpelthen, de bakker ret ud fra, hvad de får at vide fra oven, altså fra ledelse og hvad de ellers får at vide. Hun er en gammel uddannet overassistent. I dag er hendes stillingsbetegnelse beskæftigelseskonsulent. Hun var blevet sat til at skulle sørge for, at Johnny skulle sættes ud i et ordinært job, og vi startede med 2 timer om ugen, og så skulle han ellers presses op til ordinært job til selvforsørgelse. Det var hendes opgave med samtalen i går. Så fortalte jeg hende og viste hende, at Anna Mia Allerslev har svaret på vores klage med Johnnys sag, og at den nu er sparket over til et særligt klageteam, man har oprettet i forbindelse med alt det her, der har været i TV2 Løje og alle de her sager, der er kommet op i medierne. Og så sad hun jo der, og kunne jo ikke gøre noget som helst, fordi nu ligger Johnnys klagesag i et særligt klageteam, og vi skal kigges på igen i Københavns Kommunes beskæftigelsesforvaltning. Samtidig har han jo 3 ankesager i Ankestyrelsen, på grund af, at vi selvfølgelig har klaget over afslag på flexjob, afslag på førtidspension og afslag på ressourceforløb. Så han hænger fast, hvad? Minimum 1,5 år til 1 helt år endnu på kontanthjælp. Så går vi ind i hans 29. år. Det var bare noget af det rigtige grusomme. Jeg vil ikke sige mere om Johnny som en sag, for du har fået det. Men jeg synes jeg har bare... Ja. Så har jeg lige en ting til, fordi forud for det her møde sendte jeg dig også nogle mere overordnede spørgsmål. Og der skrev du også til mig, at du ville forsøge at besvare dem. Ja. Jamen, Og jeg har lovet dem, som har læst de her spørgsmål, at jeg også vil tage dem på mødet i dag. Det er fordi, at vi var 60 borgere, der skrev et åbent brev til Anna Mia Allerslev efter, at Vladimirs sag var kommet op i TV2 Løje, hvor hun stod og sagde, at det var en stram lovgivning og alt muligt, der gjorde, at Vladimir blandt andet, hun er jo ikke den eneste i Københavns Kommune, ikke kunne få førtidspension. Så vi stillede nogle spørgsmål til Anna Mia Allerslev, som blev sendt til hele beskæftigelses- og integrationsudvalget også. Det var ikke kun Anna Mia Allerslev, der fik det. Så får vi faktisk ret hurtigt. Vi sendte brevet den 22. juni og den 30. juni allerede om eftermiddagen. Så lå der et svar fra administrerende direktør Bjarne Winge. Bare det i sig selv er virkelig underligt, at vi stiler et åbent brev
til Anna Mia Aderslev og hele udvalget i beskæftigelse og integrationsudvalget. 7 dage senere, eller hvor meget det nu er, så får vi svar fra den administrerende direktør Bjarne Winge. Det synes vi er vildt underligt. Har du nogen forklaring på, hvordan det kan være, at det ikke er den, man stiler brevet til, eller dem, man stiler brevet til, der svarer på vores spørgsmål? Ved du, kender du praksis? Vil du svare på det, inden jeg går videre med det næste spørgsmål? Ja, det kan vi godt. Jeg tror, at jeg skrev til dig, hvorfor Bjarne svarer, som han gør. Nej, det er ikke, hvordan han svarer, som han gør. Hvorfor er det ikke Anna Mia Aderslev, der svarer? Ja, det kan jeg ikke svare på. Jeg kan sige, hvad jeg tror. Jeg tror, at Anna, ligesom os andre, har modtaget den her skrivelse, og så har hun bedt sin forvaltning, i det her tilfælde Bjarne, om at kigge på det. Og så er det Bjarne, der sender svaret. Sådan går jeg ud fra, at det er foregået. Men jeg kan sige det generelt, fordi at jeg har talt sideløbende efterfølgende med andre, der har sendt breve til Anna Mia Aderslev og bedt om, at hun skulle svare på dem. Og Anna Mia Aderslev svarer ikke selv, når hun sætter Bjarne Winge til at sende svar. Men det synes jeg jo så, man skal rette til Anna og sige, at fremadrettet, så synes vi, det kunne være rigtig fint, hvis du svarede os. Godt, tak. Det er bare, hvad skal vi så gøre for at få Anna Mia Aderslev til at svare? Det er jo lykkedes at få en i tale, skulle jeg sige. Ja. Så jeg synes, at næste gang I snakker med hende, så siger I ting, jeg synes, det kunne være rart, hvis hun vil svare. Jeg tænker, at det er så et svar, der blandt andet er udformet forvaltningen, som hun så skriver under på. Ikke? Men det er mit bedste svar til jer. Okay, jamen så har du da gjort et forsøg. Ja. Så vil jeg sige, at svaret i Bjarne Winge, så fastholder han simpelthen nærmest, at man skal være terminalt syg for at få en førtidspension i Københavns Kommune, uden om et ressourceforløb og uden om rehabiliteringsteamet. Jeg har skrevet flere ting om, hvad der står i Bjarne Winges svar, ikke? Det vil jeg ikke ridse op her. Men altså, det der er meget, meget underligt, og som jeg siger, det har ikke noget med førtids- og fleksjobsreformen at gøre, det er, at man i Københavns Kommune, Bjarne Winge, som er administrerende direktør, og Anna Mia Aderslev nærmest står og siger, at man skal være mere død end levende for at få en førtidspension i Københavns Kommune. Det hænger simpelthen ikke sammen med, at der i førtidspensionen, loven, altså pensionsloven, og der er jeg altså lige nødt til at læse det ordret op, det er, står oplyst på borger.dk, at man som førtidspensionister kan ansættes i skånejob. Og nu siger jeg citat fuldstændig, hvad der står på borger.dk. Og det vil sige, at job med løntilskud for førtidspensioner, som tidligere blev kaldt for skånejob, er en mulighed, hvis du ikke kan klare et job på på almindelige vilkår. Du kan arbejde både på fuld tid og på deltid, men du skal modtage førtidspension og være under 65 år. I min verden er der hele råbende forskel på, at man skal være terminalt syg, og så at man kan arbejde med en førtidspension helt op til fuld tid. Jamen ja, det er fuldstændig. Med løntilskud. At ja, det hænger simpelthen ikke sammen, så det har ikke med førtids- og fleksjobsreformen at gøre. Mm. Altså, det kan det ikke have. Sidste ting, jeg har lovet at tage med os, med også sendte forlås. Der blev vi godt nok rystet. Det var, da vi læste om en nyopslået stilling i beskæftigelsesforvaltningen, som er blevet opslået efter alt det her med TV2 Løje og vores demonstration i onsdags. De søger Gud dødende. Ej, jamen altså, jeg er rystet. Nå, det er vi mange af. De søger en administrativ koordinator til Center for Jobindsats, som skal åbenbart rydde op i alt det her, som Anna Mia Aderslev har lovet, der skal ryddes op i. En administrativ koordinator, min bedste overbevisning, kender ikke til noget som så alvorligt syge og handicappede borgere, som dem vi sidder og repræsenterer i dag. Altså, vi kan slet ikke se det. Altså, hvad skal endnu en jurist, kontoret og overordnet kontoruddannet gøre i beskæftigelse? Vi har rigeligt, vi har en herre jurister på. Vi har brug for nogle... Mennesker. Det, der er brug for, der er nogle mennesker, der ved, hvad det er målgruppe, vi snakker om her. En, der ved, der kan skille... jeg plejer sjældent at bruge dårlige ord, men det kan folk sådan forstå. Skille skidt for snot, rent ud sagt. Hvad drejer sig om førtids- og fleksjobreformen? Og hvad drejer sig om alle de der forvaltningsretlige og retssikkerhedsmæssige lovbrud, der foregår i Københavns Kommune, som gør, at sådan en som Johnny hænger fast på 28 år, Vladimir på 21 år, ja. andre på 25 år, de hænger fast og kan ikke komme videre med deres liv, og de er forsørget af fattigdomsydelser. That's it.
Kan du svare på det, eller hvorfor man har oprettet en ny stilling som en administrativ koordinator, der skal tage sig af det her? Altså, det korte svar er, nej, det kan jeg ikke svare på. Men jeg må også erkende, da jeg gik ind og fulgte linket og så jobopslaget, for jeg var heller ikke bekendt med det, så må jeg da også sige, at jeg tænkte, det virker da interessant. Nå, okay. Og jeg lover dig til gengæld, at vi vil godt spørge ind til det på vores møde her den 7. Ja. Og høre, hvad det er for en jobopstilling, hvad handler det om, hvad er tanken her? Så det lover jeg dig, fordi jeg kan ikke svare dig, det kom så hurtigt lige bagefter. Så det har jeg desværre ikke haft mulighed. Jeg ved ikke, skal jeg svare lidt på det her nu, eller er der flere? Ja. Altså jeg har ikke flere ting lige nu. Jeg har noget. Ja. Er det nu? Ja. Nå, okay. Ja, jeg hedder Kirsten Frederiksen, men jeg er partsrepræsentant for den person, jeg skal fortælle noget om. Men om han vil gerne kun være på fornavn, men for en, der hedder John. Fordi sagen ligger faktisk godt andet med Anderslev, men den har ikke sammenhæng med det, der foregår her i gruppen. Jeg kendte ikke gruppen for år nu siden. Og så jeg... Men okay. Jo, jeg har en henvisning til min sag, der er hos Anna Mie, men det er så alt, ikke? Godt. Så mit navn er Kirsten Frederiksen, og jeg er 75 år, så I kan regne ud, at jeg ikke er med i målgruppen her. Og jeg er partsrepræsentant for en mand ved navn John, som bor i Københavns Kommune. Og John nægtes trods flere alvorlige, fremadskridende og stationære sygdomme, i lighed med mange andre, også førtidspension. Han er for svækket til at stå frem ved et større møde, men da jeg som nævnt er partsrepræsentant for ham, har jeg fuldmagt til at handle på hans vegne. John blev efter ca. 42 år som en aktiv samfundsborger på arbejdsmarkedet ramt af en blodprop i hjertet i 2008. Og han har hængt fast i systemet indtil dags dato, uden at der er kommet noget som helst ud af det. Siden er der stødt flere andre alvorlige lidelser til, såsom fremskridende svær kol, samt en alvorlig tuberkulose, som har efterladt hæmmende arvæv på lungerne. Sygdom i bugspytkirtlen med videre med videre. Kort sagt, som en læge har udtrykt det i, jeg citerer, John er syg i mange organer. Han har været i ressourceforløb, men da man ikke har kunnet iværksætte noget som helst, af beskæftigelsesmæssige initiativer for ham, på grund af, at han er alt for syg, har de for nylig blot sendt ham tilbage på kontanthjælp. Man siger oven i købet lige ud til mig i telefonen, at man ikke finder, at han er i målgruppen for pension. Og det har jeg i telefonnotat derhjemme med håndskrevet. Det har det med ikke noget. Det er ekstra grotesk, at kommunen har sendt ham retur på kontanthjælp, fordi han faktisk når folkepensionsalderen per 1. august 2017. Endnu mere grotesk er det, at jobcentret har indkaldt ham til en drøftelse om en førtidspensionsansøgning, samt, jeg citerer, en plan for, hvordan du kommer nærmere job eller uddannelse, citat slut. Og det den 7. august 2017. Det vil sige, 3 dage efter, at han den 4. august vil være fyldt 65 år. Så er der lige en tankestreg her. På mit initiativ, fordi jobcentret havde intet opdaget, blev denne dato fremskudt til den 4. juli. Det var sådan i går. Men den reviderede indkaldelse rummer fortsat de ovenfor citerede ord vedrørende en plan for at komme nærmere job eller uddannelse. Oven i er det, ja, jeg kan næsten ikke finde ord for det, endnu mere uhyrligt, at jeg per telefon er blevet oplyst om, at John kan forvente, at man regner med et afslag på pension. Oven i købet, inden vi er blevet partshørt. Jeg er ikke selv bruger af Facebook, kun af mailsystemet, men fandt tilfældigvis via artikler og kommentarer på netavisen, som hedder avisen.dk, frem til gruppen bestående af de mange syge mennesker, som i årevis har siddet fast i systemet, og som via dannelsen af de omtalte Facebook-grupper kæmper for den fælles sag. Derfor sidder jeg her i dag. For en uge siden kendte jeg dem ikke, og heller ikke andre, som sad i den samme situation, men ser nu frem til et godt samarbejde vedrørende den fælles sag. Flot.
Lotte. Hallo. Tak. Jeg skal prøve at svare på jeres alle spørgsmål, og jeg kommer nok til at gentage mig selv nogle gange, ja, ja, med at svare. Og jeg vil også lidt sige, i kombination med vores egen bevæggrund er, altså vores egne tanker i alt det her, det er. Må lige godt. Vil I ikke sige noget, I bliver ikke filmet? Jo, de bliver okay. Filmet herovre. Ja. Okay. I København, der får 52% cirka afslag på min første pension. 59. Ja, okay. Det sidste tal, jeg fik, det var 52. Men landsgennemsnittet, det er cirka en tredjedel, og i dag i København, der er lidt over en halvdel, der får afslag. Det er rigtigt, at vi i 13, der havde vi en beskæftigelsesreform, som så gav et hak i folk, der fik afslag. Men siden 2010 og frem til nu, der har vi set et tal, der bare er fløjet ned i forhold til bevillingen. Det er sådan noget omkring 1200-300 om året, man tildeler. Mm. Og samtidig så kan vi se en tendens i stort set resten af landet, hvor det går den lidt anden vej. Og udover det, så er vi jo også, som jeg tror, jeg har udtalt mig til TV, vi er nærmest verdensmester i at have folk på langvarig kontanthjælp i København. Vi har 7.000, som har været på kontanthjælp i 5 år eller mere, men vi har så 3.000, som har været det. Jeg har så fået 10 år eller mere. Men rigtig, rigtig mange af dem har været det i 14, 15, 20, 25 år. Og de tal med et dalende tildeling af kontanthjælp og et højt antal langvarige kontanthjælpsmodtagere gør jo helt naturligt, at vi tænker, hænger de tal sammen med et eller andet omfang. Og hvorfor er det, at resten af landet går i en anden retning, end København gør? Og København er sådan set også den by, som ikke potentielt, vi er den by, som har flest førtids, eventuelle potentielle førtidspensionsmodtagere. Fordi vi er den by med de fleste udsatte borgere i landet, uden sammenligning. Så er det da lidt paradoksalt, det vi sidder og vidner til lige nu. Så er det rigtigt, så lavede vi en udsatte aftale i forhold til FØB, altså førtidspensionister i 2015. Vi snakker om gruppe 3 og princip 3, som er de her udsatte borgere, hvor vi siger, nu skal I ind og kigge på, om der ikke er nogen i den her gruppe, som modtager kontanthjælp, som rører rundt i systemet i diverse ressourceforløb og aktiveringsforløb, hvor jeg skal komme efter, som i bund og grund ikke hører til derovre, men over i førtidspensionister. Det var den politiske tanke på vores side, fordi det er det, vi ønsker. Så kan man jo så sige, at nu sidder vi her halvanden år senere, at det tilfælde bliver fuldt de politiske intentioner. Og det må vi jo så sige, det er det, vi undrer os over lige nu. Hvordan kan vi stadig stå i den her situation? Det er også rigtig godt, at vi har borgere, som går ud og råber op, så vi bliver orienteret om det her. Vi får nogle evalueringer, og der stiller vi selvfølgelig spørgsmålstegn ved det. Det som... som Kim siger, jeg spørger lidt til det her, hvem har ansvar? Du henviser til Troels Lunds brev her, og han siger, at det er kommunerne, og så kommer kommunen her og siger, men det er en stram lovgivning. Min holdning er, at det, hovedparten af det er, at det er kommunens ansvar. Det er vores borgere. Så er det rigtigt, så er der en lovgivning, vi selvfølgelig skal følge. Men det er jo der, vi sidder og tænker, det er jo også Kalundborgs borgere, og ja, de forskellige. Hvordan kan de gå i en anden retning? Hvorfor gør vi det ikke her? Og mit svar til det er, jeg tror, det handler om en politisk lyst til at gå i en retning. Ja, godt kendt. Det forstår jeg ikke. Hvis I er øverst ansvarlige, og I hører sådan noget helt søgende, en jobsamtale nede på Lærkevej, sæt i en seng og sengepraktik, kan I så ikke begynde at overlåne som øverste ansvarlig, jeg siger til jobcentret, hallo, det der, det er et dybt grundlag, det bliver nødt til at stoppe med. Som øverste ansvarlig, det er ikke en ledelse, ikke hvad? Sådan fungerer det ikke helt. Nå, det fungerer det. Når vi, for det første siger, vi udstikker jo som politikere en retning, der siger, vi vil gerne have, at I skal forvalte, I skal lede, I skal styre i den retning. Det var egentlig også det, der var tanken i forhold til den her udsatteaftale, vi lavede i 15. Hvor vi går ind, og jeg synes, det står ret tydeligt, som jeg gider at læse det. Ja, så, det er så det er jo derfor, vi sidder og undrer os over, hvorfor er situationen stadig. Så når vi så bliver orienteret om de her sager, så løfter vi jo de her sager. Når der kommer enkelte sager, så spørger vi jo ind til, at vi har nogle politikere spørgsmål, så begynder vi at rejse de her over vores forvaltning og rette opmærksomheden på de her sager. Så kan det godt være, at sagen pludselig ændrer i karakter og behandling. Okay. Men når jeg siger, at det er en politisk
så er det, at der skal jo sidde et oprigtigt, og det er der også, vi, altså den jeg er på repræsenterer, vi har jo et oprigtigt ønske om, at det her, det skal gennemgås en gang til. Ikke sagsbehandleren, men at den her politik, den skal følges. Og sådan, det er jo så det er vores ansvar. Og det vi jo så siger, og går ud og siger ret klart og tydeligt, det er jo, tolker vi lovgivningen korrekt i forvaltningen? Eller er det for hårdt? Hvorfor er det, at de kan gøre det anderledes i andre kommuner? Og det er jo, fordi det er der, jeg tror, at udfordringen er helt grundlæggende ligger. Kim? Jamen, jeg forstår det stadigvæk ikke. Når en sagsbehandler gang på gang på gang laver ulovlige afgørelser og vurderinger, jeg har en her med 28 blandt andet, nu skal jeg til at svare på min. Står sagsbehandleren til ansvar for jobcenterchefen? Hvem står jobcenterchefen ansvar til? Karsten, hvad hedder han? Hønge eller Hinge? Hvad var det andet? Han bliver, altså er der ikke nogen, der går ind og siger, hallo, det der, at du skal stå til ansvar. De bliver ved og bliver ved og bliver ved. Du kan se her, man kan blive ved med at dementere. Men det er jo frustrerende. Men Kim, det er derfor, vi sidder her i dag. Ja, det er fordi, du skal informere mig og mine partikammerater her om nogle af de her ting. Og så må vi jo på vores forhandlingsmøde, som er et lukket møde, sidde og stille spørgsmål sådan direkte til de ting, du kommer med. Det er derfor, jeg også har spurgt, at Mikkel kommer og snakker med spørgsmål. Jamen, hvem stiller, hvem står jobcenterchefen til ansvar? Forvandlingen til direktionen. Ja, det er ham der ved Ønge, eller hvad? Ja, det er ikke tænker på. Ja. Så han går ind og fyrer hende og siger, du skulle da nødt til at følge lovgivningen. Det kan jeg jo ikke sidde. Det kan jeg ikke sidde og svare på nu, men vi vil jo tage det her med videre, du siger, og så vil vi sige, prøv at se den her sag, kan det virkelig være rigtigt? Sådan kan det jo ikke foregå. Hvad bliver konsekvensen af det her? Så det er jo derfor, når vi laver det her møde her og snakker sammen, så er det jo, at jeg kan tage de her ting med. Problemet, det der pisser mig ind, undskyld mit sprog, det er, at lige så snart en helt almindelig borger, bevidst eller ubevidst, kommer til at lave en lille bitte fejl, så får man en sanktion lige med det samme. Det kan jeg også dokumentere. Jeg har fået, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har klaget og skrevet, men lige så snart en sagsbehandler eller en jobcenterchef, altså, der er jo ikke nogen, der... Hvem har ansvaret? Der skal jo ligge sit andet... Du siger bare... Jeg bliver sådan følelsesmæssigt. Ja, det er frustrerende. Det er virkelig, virkelig frustrerende, at der er ingen, der står til ansvar for, hvad der foregår. Og jeg kan dokumentere, hvordan de omformulerer og vurderer ud fra fuldstændig dybgående formuleringer, og det er ingen, der står til ansvar. Ikke? Og nu siger du, jamen vi vil arbejde for... Nej, men nu er jeg også selv tillidsmand. Kan du følge mig det, hvad jeg mener? Det er virkelig frustrerende, ikke? Jeg er helt med. Nu er jeg selv tillidsmand og, i stort og hæderskronet brandberedskab her i hovedstaden. Og jeg kan også godt nogen sidde i gang til at tænke lidt, når en medarbejder træder en lille smule forkert, så kommer den store løftede pegefinger. Nogle gange så sidder jeg og tænker, hvordan kan dæmme kan I træffe de beslutninger, hvad får det så konsekvenser, når ledelsen nogle gange laver nogle ting, hvor du tænker, det var da også pudsigt. Men så jeg kan godt forstå, hvad det og samler, at du har taget ansvar over det her. For man kan blive ved med at klare. De ting, du kommer med her, det du har her, det er det, som du giver mig nu, som jeg tager med ned til møde og spiller spørgsmål og siger, hvem har ansvar for det her? Fordi du kan da ikke pålægge af den her enkelte borger og stå med alle de her ting, fordi det er jo ikke, du skal sidde alene. Der er du får noget hjælp af en. Det er med på, men det er jo selv. Det er jo ikke fordi, der sidder nogen for kommunen, sådan burde det jo være. Så det er jo derfor, jeg siger, at vi tager det her møde. Så jeg kan ikke bare sidde og sige, at vi arbejder for, men det er jo det, vi vil. Vi vil jo have, at der skal tages ansvar ud. Vi vil have nogle dygtigere medarbejdere derude, der forstår, der kan tale dansk, som kan lovgivningen. Kan beskæftigelsesudvalget her i Københavns Kommune, som Jan siger, er det øverste svaret, kan ikke lave en eller anden lov eller regel, der gør, at jobcenterchefen står til ansvar over for, hvad hans sagsplan eller hendes sagsplan er? Vi kan ikke lave lov, men vi kan jo sætte nogle retningslinjer for... Hvad måske ikke følge dem? Undskyld, men Jane har også siddet op med hånden i lang tid. Jeg tager lige videre i forhold til Billens spørgsmål, i forhold til Vladimir, og her har vi jo en, som har været... Nå, men jeg vil gerne lige stille et spørgsmål til et svar. Ja. Du svarede, jeg kan ikke huske, om jeg husker det rigtige ord, men, eller den rigtige formulering. Du sagde, at der var 52% af borgerne i Københavns Kommune, som er vejsyge og handicappede, der får førtidspension? Nej, der fik afslag. Der fik afslag. Ja, det var lige... ansøgte. Ja, som ansøger om førtidspension, som får afslag. Så vil jeg igen påminde om, at det kan tage op til 5 år, det er egen erfaring, før man kan få jobcenter til at lave en skriftlig afgørelse, man kan klage over. Mm. Og så de der 52
procent, der får afslag, de vil garanteret blive langt højere procent, hvis man sørger for at tilvejebringe skriftlige afgørelser. Jeg er blevet orienteret meget kortvarigt om Kirstens borgers sag her. Hun har mundtligt fået en afgørelse om, at man ikke vil give ham, John, førtidspension ifølge paragraf 18. De nægter at lave en skriftlig afgørelse, så hun kan klage over den. Så den ryger ikke med i statistikkerne med afslag, fordi de nægter at lave afgørelserne. Det samme gælder Vladimir. Ja, godt. Ja. Det er sådan nogle ting, vi skal have fat i. Og det samme med mig også. Og det er jo ret vigtigt for retssikkerheden. Både for borgerne, men også for forvaltningen og politikerne, så I rent faktisk får reelle tal, hvad det er, der foregår i den forvaltning, i det beskæftigelsescirkus, som I rent faktisk har ansvaret for. Fordi jeg ved godt, at I alle sammen siger, nej, det er ikke vores skyld. Det det går jo bare ikke, at I bliver ved med at nedbryde mennesker, som faktisk har været med til at betale til et samfund, og man virkelig tror, at man har et retssystem herhjemme, og man har et sikkerhedsnet, hvis det var, at man bliver syg, eller at man har været ude for en ulykke, for eksempel. Og der er ikke noget retssystem. Og der er ingen retssikkerhed. Rent faktisk har kriminelle større retssikkerhed end syge borgere, specielt i København. Og jeg synes, det er tankevækkende. I kan ikke være tilfredse med, at så mange mennesker bliver nedbrudt i det her system. Og det er jo ikke kun os, det er jo ikke kun os, der er syge, det er jo også vores familier, det går ud over. Så på sigt kommer det her til at koste kommunen rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Fordi I samler ikke op, og det er der, jeg ser hele problemet. Jeg har læst på universitetet, jeg har et dårligt hjerte, det kan du ikke se på mig. Og når min alderslev, hun står hernede og siger, at hun kan ikke se på de to kvinder, der stod og kridtede hernede, at de var syge. Nej, det kan du ikke på folk. Du kan ikke se, at mit hjerte kun pumper på kraft. Du kan ikke se, at jeg har en ICD siddende som en hjertestarter, hvis du endnu en gang skal falde om af hjertestop. Og jeg bliver kostet rundt i kommunen. Så hvad er det, I gerne vil? Jeg tænker også, hvad er det for nogle arbejdsevner, I gerne vil udvikle hos folk? Hvad er det, I gerne vil bevise? Hvem er det, I skal bevise overfor? Vi er sgu mennesker, og det er det, I skal begynde at tænke lidt på. Du skal tænke på, hvad nu hvis det var min kone, eller min kæreste, eller min mand, eller hvad nu hvis det var en i min familie, hvordan ville jeg selv have det? Eller hvis det var mig selv at blive kostet rundt i systemet på den måde? Nej, de skal ikke kun tænke på det, de skal fælde der noget ved det. Og der er jeg nødt til at sige, der skal gøres noget ved det, der skal ja, placeres et ansvar. Jeg var til møde med Maria Bøjle i onsdags lige før demonstration. Hun fralagde sig et hvert ansvar. Jeg fik bare at vide, sådan er loven, vi gør det bedste, vi kan. Hun ville ikke svare eller forholde sig til nogen af spørgsmålene vedrørende Vladimir. Og også som Janne siger, jeg prøvede at spørge, hvorfor, hvis Vladimir ikke opfylder betingelserne for førtidspension uden om sine, hvem gør så? Intet svar. Heller ikke fra en, jeg troede var jurist, men som var samfundsuddannet, men prøver at lege jurist, kunne svare. Jeg spurgte, om de sov godt om natten. Han sov udmærket. Og Maria Bøje så sig lidt betænkelig ud. Men når selv hun sidder og godtager lovbrud, mishandling, umenneskelig behandling af borgere, og hun er primus motor for alle medarbejderne, hun har heller ikke informeret dem om Troels Lund Poulsens nye initiativpakke. Og jeg kan blive ved og blive ved. Hun burde fyres. Jeg kommer aldrig med nogen løfter. Jeg skal nok, og jeg snakker lige ud af brugen, og der er ikke noget hemmeligt eller fordækt eller noget i det her. Og jeg skal nok tage ansvar. Jeg sidder med i det her udvalg, der har ansvar for beskæftigelsen, det overordnede ansvar for beskæftigelsen der. Og det er jo for helt ærligt, undskyldsbrug, det er fordelen, det vi prøver på lige nu her. Det er da også på tide. Og det må man så også sige, det vil heller ikke nægte eller... I forhold til Vladimir, altså når jeg sad og hørte den her historie, da jeg sad og læste den, det her med kommunens sundhedskoordinator, der bliver overrullet fuldstændig, det synes jeg er et ret stort fokuspunkt. Hvad bruger vi så kommunens sundhedskoordinator til? Det er glad for. Og igen en ting, altså alt det bliver skrevet ned, jeg tager det med videre i vores gruppe, så snakker vi sammen inden forhandlingsmødet, og så går vi jo så til det her forhandlingsmøde. Og alle de her ting, I kommer, tager jeg med. Tak. Tager vi med, og vi stiller spørgsmålstegn ud.
Og jeg kan, måske kan vi her i slutningen begynde at finde ud af konkret, hvad det er for nogle ting, sådan målrettet, fordi det er jo noget med noget sexbehandling, men det kommer jeg også til, for det har jeg skrevet lidt ned her. Og ansvar. Og ansvar. Ja, men man skal acceptere de lægeattester, der er, og ikke bare spørge lægekonsulenten, hvis noget, vi skal prøve at rejse op, hvad det er. Så vil jeg sige, at Sjøsje Langsen, som en af mine gode venner, men selv var med til at starte op over en af ambulancefolkene, jeg synes jo, det er ting, altså, nogle af de historier, jeg har også prøvet at dele nogle af dem, hvad de ikke gør. De er en kæmpe succes, og de er en kæmpe ressource i den her by. Men de selv tilbyder, at vi kan løse den her opgave. Vi kan i hvert fald være med til at hjælpe, at man ikke engang svarer på tingene. Mm. At man ikke engang forholder sig til de her muligheder. Jeg synes nu, at tilbyde en seng dernede, altså, at det ikke det samme som at sige, at første pension havde været rigtigt. Mm. Det må jeg erkende. Det er mine tanker i det her. Nu stikker det af. Det er min, og 21 år i forvejen har man været på overførselsindkomst. Så jeg kan også ikke kan blive lyst til at sige noget. Så det er bare for at sige, men det tager vi også med videre nu. Og jeg synes det det lyder helt vanvittigt. I forhold til Jane, skriftlig afgørelse, det er jo helt konkret. Ja, må jeg lige præcis i den forbindelse. Jeg har lavet et dokument til i dag, som jeg også postet på Facebook, og jeg taggede det også. Det er det, jeg snakker om, når jeg siger, at alle de lovbrud, der er, der har jeg skrevet lovgivningen ned i det der dokument. Det handler ikke om førtids- og fleksjobreformen. Så er der alle de der punkter, vi også sindtager, når vi er alderslivet, som vi lavede i fællesskab, reformramtes venner, lov, lov, jobcenters offer og næstehjælperne forud for vores demonstration af dialog med Manami og alderslivets historie. Nu får du de samme punkter. Det er vores ønsker. En kæmpe stor, flere store grupper, der repræsenterer 26.000 medlemmer i køen, af de der fire Facebook-grupper. Fornemt. Kan jeg ikke prøve at svare lidt videre, så jeg kan nå at svare i hvert fald? Jo, det vil være fint. Du nævner også der, Jan, at de er selv ude at sige, forvaltningen og borgmesteren, at man skal være mere død end levende. Ja. Når man sidder og læser lovgivningen på førtidspensionsområdet, så er der jo nogle steder, hvor det er en vurdering, hvor det er en fortolkning af, hvordan du vælger at fortolke det her. Og det er jo lige præcis der, jeg tror, at nogle af de her kommuner, vi snakker om i landet, vælger at fortolke anderledes, end vi gør. For noget af det er jo noget med en vurdering af, kan den her borger fremadrettet arbejde osv. Og det er der, vi også, og det står også i øvrigt i udsatteaftalen fra 2015, lægeerklæringer, fokusområdet på lægeerklæringerne. Det er jo så det næste, altså det synes jeg også var interessant med ham lægen, han i TV2 Løgge udsendelsen siger, de leder efter et ord, og så støvsuger, de støvsuger erklæringen for et ord, for derefter at kunne argumentere for, og vi må altså, der sidder sådan nogle fagfolk, som har taget, vi må stole på, og har taget en vurdering i det her, og så sidder der, og det er jo også det, vi skal jo være opmærksom på, hvad jeg siger, men så sidder der jo også nogle medarbejdere, som måske ikke har de kompetencer, det kræver for at kunne tage en vurdering. Og det er jo der, vi, og det står sådan set også i aftalen 15, at de er de vores medarbejdergruppe, fordi de er jo heller ikke deres skyld, de er placeret afsted, og måske har de bare en opgave, som de ikke er klædt på til. Så de skal have noget uddannelse, det står ind, og så står der også, at de skal lave sådan nogle vejledninger i forhold til sexbehandling, nogle konkrete vejledninger. Og de vejledninger, dem er jeg jo lidt nysgerrig på at se. At vi er opmærksomme på, hvordan, fordi det betyder noget om, hvordan de vil agere. Så i forhold til at være med døde og levende, så fungerer det ikke altid. Hvorfor er det, at det skal fungere sådan her? Vi kan jo også se, noget af det, vi har foreslået, eller hvis vi kommer til at foreslå igen, det er, at vi skal ud og besøge nogle af de kommuner og snakke med de forvaltninger og de medarbejdere, der sidder dernede. Men som jo gør det på en anden måde. Og så kan vi jo blive inspireret, skulle jeg sige, det er sådan en fin politisk ord, men så kan vi jo blive orienteret om, hvordan de gør det, og så kan vi jo tage det med i forhandlingen i forhold til, måske skulle vi læne os lidt mere op på den måde, de gør det. Det gør vi jo med en masse andre ting. I skal bare tage til Norddjurs. Ja, det var det. Norddjurs. Norddjurs. Ja, de har vendt ud. I forhold til Kirsten og din sag, John. Nu er det første gang, jeg lige hører om det, når du sidder og læser her. Ja, det ved jeg godt. Og det første, jeg tænker, en mand, der er pensionist her om halvanden måned, altså,
hold da op, meget grund, altså hvorfor ikke bare, det er helt, ej, jeg synes det er helt absurd det her. Jamen det er det. Jeg synes faktisk det er en joke. Ja, jeg er enig. Og vi har en mand med kold, og nu har jeg kørt ambulance i mange år, og ved hvad kold, hvad det gør. Ja. Og jeg skal sige, at vi er så tæt på, at nej, det er spild energi, det er for alle parter. Så jeg er helt målløs over det. Det er en principsag nu. Men det handler om mennesker, og det er der, hvor jeg bliver provokeret, fordi det her det handler om, hvad fanden, undskyld sproget, får ind på deres lønkonto, hvad det handler om, at de skal leve af hver måned. Det handler om, at de kan få noget ro i deres liv, så man kan tage ud, og man ikke skal hele tiden gå og have det her kørende rundt i hovedet, for det er jo det, der sker. Og så mener jeg også, at han burde have haft pension længe før, så hvis vi kan nå at få oprettet en sag i denne her måned, inden han bliver 65, så er han i systemet, og så går jeg ud fra tilbagevirkningen. Så det er med det mål for øje, fordi det er absurd på alle ledere alligevel. Men igen har du også en lægefaglig vurdering, som jo ret tydeligt siger, Den situationen er her. Statusattester, ja. Det kunne I ikke bare sige til personalet, at de skulle overholde de erklæringer? I behøver ikke at tage ud og rejse rundt til andre kommuner. Men det vi har spurgt til det. Ja. Og det svaret var, det er, at en lægeerklæring, en lægeudtalelse, er bare en del at samle billede, så det er med i vurderingsgrundlaget, det er det svar, vi har fået fra valgningen. At det er bare en del, det kan ikke stå alene, det er ikke bare sådan, så den lille udtalelse, den kan overrule alt. Men den del, den smider de tit væk. Men det, hvorfor betaler kommunen så mange penge for så mange lægeerklæringer? De får dem jo hele tiden. Ja. Altså i min sag, der får de jo lægeerklæringer hele tiden. Det koster jo sat gå ned med mange penge, og de forældres efter 2 år. Ja, og så er der også den nye skrivelse om ressourceforløb. Der har de Beskæftigelsesministeriet præciseret, at helbredsoplysninger i sig selv kan være nok til at give en borger en førtidspension. Så den holder ikke med, at det kun er en del af. Hvis det er åbenlyst, helbredsoplysningerne peger på, at her er intet at gøre, så giver det menneske en førtidspension. Men det er måske der, og jeg så forsker jeg nok bøje mig bagefter, men det er måske der, at når vi snakker fortolkning, hvor vi skal ind og løfte en pegefinger over for at sige, nu skal I til at, det her skal tages meget, meget, meget mere. Så fortolker du efter måltal. Ja. Jeg har haft en 13 år lang sag i jobcenter og afklarende sag. Jeg har været igennem alt det, Kim sidder med det herovre, også noget, der minder om det her. Jeg har været udsat for fysiske, psykiske og seksuelle overgreb som barn, og det har præget hele mit voksenliv i voldsom grad. Jeg har ikke lært, hvordan et andet liv skulle være. Jeg har kun lært livet, som jeg lærte, da jeg var barn. Denne her sag har for mig været en lang retraumatisering. Jeg skal forklare min baggrundshistorie for hele tiden nye sagsbehandlere. Jeg skal sidde og forsvare mig med sådan en masse skriftligt arbejde, hvor jeg skal dokumentere min overgrebshistorie, alle mine senfølger. Jeg har også været igennem kønnet af en bus. Det var nemmere at snakke om min brækkede ryg, end om det, jeg har været igennem. Jeg kommer af en misbrugsfamilie. Jeg har været kæmpet 4 år for at blive frataget. Man skulle afprøves med antidepressiv medicin. Jeg vil slet ikke have noget med noget som helst at gøre, antidepressiv eller alkohol eller noget, fordi jeg kommer fra den misbrugsfamilie, og det var årsagen til, at jeg var udsat for overgreb. Alligevel så skulle jeg igennem det her. Jeg har siddet og kæmpet med, at jeg er alene med 2 børn, og jeg vil gerne give mit andet liv. Jeg vil gerne bryde min negative sociale arv. Jeg har en gang for mange år siden taget en socialpædagogisk uddannelse og en psykoterapeutisk uddannelse for at få hjælp selv, for at kunne holde min hemmelighed, holde på min hemmelighed og komme videre i mit liv. Så tog jeg den uddannelse for at få redskaber. Når jeg sidder i jobcenteret og siger, at jeg har 2 børn, der skal være noget tilbage af mig til, at jeg kan bryde med min negativ social arv, så kan jeg vide, om du kan bare passe dine børn. Så sidder jeg til nye møder, hvor der sidder en sagsbehandler og stiller mig 10 gange samme spørgsmål, ligesom man gør til tortur. Kan du passe dine børn? Og så når jeg svarer ja, kan du passe dine børn? Så til en halvanden måned eller halvandet år senere er jeg anmeldt til børnefamilieteamet på, fordi jeg står i en sætning fra Bispebjerg Hospital, og jeg har svært ved egenomsorg, og det har man, når man har været udsat for overgreb. Det betyder ikke, at jeg ikke elsker mine børn, og ikke kan passe på mine børn, jeg kan bare ikke passe på mig selv, jeg kan ikke sætte grænserne. Jeg ryger ind som møder her, selvom jeg overhovedet ikke har noget feedback, slet ikke tåle det, og det er enormt voldsomt for mig at være deltaget i sådan noget her.
pludselig så står jeg og måske ved ikke, om mine børn skal fjernes. Og det, jeg skal hele tiden kæmpe, og jeg har kæmpet hele mit liv. Jeg har ikke fået ro. For 2 år siden stod jeg til rehabiliteringsmøde og fik at vide nu, at din sag klar til en førtidspension. Du er inden for et halvt år, du skal lige igennem klinisk medicinsk funktion. Der var sket en ting, der gik 4 måneder før, jeg fik et referat. Der gik, jeg kunne ikke finde nogen ny sagsbehandler. Der var 5 måneder før, jeg stod med en sagsbehandler, der ligesom skulle indstille mig til det her sådan, afsluttende undersøgelse i klinisk medicinsk funktion. Og det fortsætter fortsat. Jeg har haft et retssikkerhedsfirma ind over, som hedder BUKH, som har stillet rigtig mange spørgsmål ind i min sag. De bliver ikke svaret, de bliver ikke forholdt. Ja, Annelise sagde tidlig indsats. Hvis jeg skal bryde min negative sociale arv, hvilket jeg ønsker, og hvis jeg bare skal have noget, der minder mit liv, hvor jeg kan mere end overleve, så er den her førtidspension min eneste redning. Der er ingen, jeg kan ikke få medicin, jeg kan ikke få nogen løsninger på den problemstilling, jeg står med. Andet end tryghed og ro, og det er det modsatte, der sker hele tiden i den her sag. Må lige komme med et hurtigt spørgsmål, Andreas. Så skal du ikke snakke uden om at sige, at du arbejder på det. Hvad er din holdning til, nu for eksempel sådan en dame? Jeg kender jo godt jobcenterchefen, når jeg bor i Gennemstrukturet, og jeg kan også nævne flere navne. Hvad er din holdning til, at hun skal sættes til ansvar for de her uhyrligheder, du har hørt af, hun begår? Ikke bitten, kan garantere, at du... Hvad er din holdning til, at hun skal sættes til ansvar? Men, jeg lige har lov til at svare. Jeg har egentlig ikke lyst til at sidde, men nu sidder vi også og filmer. Jeg har ikke lyst til at sidde her og fortælle enkelte personer, hvad der lige skal ske egentlig med dem og dem og dem. Nå, hvad er din holdning? Fordi nu er der jo snart kommunikation. Min overordnede holdning er, at nogen, der skal tage ansvar for det her, når det ikke fungerer. Selvfølgelig er der det. Hvad med hendes jobcenterchef? Og jeg vil ikke kommentere helt enkelt bare lige på... Hvad med jobcenterchef i København? Jamen, Kim, jeg synes ikke, det er rimeligt at sidde og begynde at prøve at... Det var en holdningssag. Ja, men... Altså, hvis du går ind på den hjemmeside, der hedder Coachy, jeg kan sende en link til dig, så kan du se en tråd, der er 500 indlæg fra 2008 med dokumentation og eksempler på, hvordan lovgivningen ikke bliver overholdt. Og det er ikke noget, jeg bare pakler ud, vel? Kim, sådan som det skal være. Jamen, det er helt fint. Godt med engageret og passionerede folk. Sådan som det må være, det er, at vi som udvalg, politisk valgte, folkevalgte, varetager borgernes interesse, det er, at vi sætter en linje, en politisk linje, og det er den, der skal følges. Hvis den ikke bliver fulgt, så skal der selvfølgelig ske ændringer. Og hvad er ændringer over det? Og det er jo det, vi skal foreslå den 7. august. Det kan jeg jo ikke sidde nu her og fortælle dig her. Du må da have en idé om, hvad du godt kunne tænke dig. Altså. Jeg vil have, at når vi bestemmer noget i det udvalg, så skal det følges. Og hvis det så ikke bliver fuldt af jobcenterchefen eller så må vi jo se, hvad det får af konsekvenser. Du mener ikke, de skal lægges til ansvar? Så? Jamen selvfølgelig skal der skal placeres et ansvar, hvis der er begået forkerte ting. Og nu kommer en med en masse dokumentation, og hvis det viser sig, at det er forkerte ting, og det kunne man jo sagtens antage, så skal finde ud af, hvor det ansvar ligger. Men Kim, jeg har ikke siddet og læst igennem. Det skal også være rimeligt. Hvis der er noget ansvar der, så skal det ansvar, som ikke er blevet fuldt, så skal der placeres et ansvar. Det må vi selvfølgelig finde ud af, hvor fanden det ligger henne. Det er bare kedeligt at sove så mange år i time, uden at foretage noget. Først når I bliver presset, så sker der en lille bitte smule. Det er dybt sørgeligt. Jeg kan ikke sende en telefon lille smule, så kan jeg sikre dig. Men nu synes jeg, du skulle have lov at få ordet. Jamen det der med, hvad er fejl i en sag? Det er jo mange ting, at man ikke bliver mødt i nogle af de her situationer, man står i. Altså jeg har siddet inden for et år i 3 forskellige rehabiliteringsteam. Hver team havde sin udgave af, hvad jeg skulle, ja. Og der er ingen... Jamen det er bare ærgerligt, de forrige sagde sådan. Og jeg har også problemer med, at tingene er ikke skrevet ned. Jamen du må stole på, at når det er en aftale, så er det en aftale, og jeg følger dem til dør, så her er mit telefonnummer, og jeg tager med til det næste møde, og så kommer de ikke. Altså, hvad er fejl? Og jeg tænker også, hvad er det for noget, vi er blevet indkaldt til? Jeg har også klaget til Annelie nu her siden sidste onsdag, og nu kan jeg komme til et møde, hvor jeg kan få at vide, hvordan jeg kan søge pension. Men jeg er jo orienteret undervejs med de forskellige måder, man kan få pension på, men jeg får det jo ikke, og jeg er låst fast på et minimum, der bare ikke giver mig nogen som helst muligheder i livet for at
ja, for at komme videre. For der er jo ikke noget nyt i, at du kan søge pension. Altså, nej, men... Det er jo kun... Ja. Ja. Men det er jo ikke kun det, også alle sammen, så længe at sagsbehandleren og jobcenterchefen ikke står til ansvar over for lovgivningen, undskyld mit sprog, så er de fucking lige glade, og så bliver de ved. Altså, jeg har et eksempel her, mand. Jeg kan blive ved og blive ved og blive ved og blive ved og blive ved med at demontere 28 punkter og ingen underskrift. Så man aner ikke, hvad det er for en sagsbehandler, der er... Undskyld. Ikke undskyld, Kim. Jeg vil gerne en kop kaffe efter, ja, ja. Men det, vi skal af med det nu. Ja, men det er også det. Men det er jo lige præcis... Altså, det er jo derfor, vi sidder her og snakker. Ja. Det er, at du kan sidde, Kim, og sige, jamen prøv at høre, det er sagsbehandlerne, det er dem, der er problemet. De følger, der står ikke navne på det her. De følger ikke bla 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 og så videre, så videre. Det er jo det, så kan vi skrive de punkter ned. Faktisk så har vi noget at gå ind og sige, det er det her, det er den retning, vi skal gå i. Det er det, der skal ændres konkret. Og nu har jeg fået noget her, ja. Jeg har også skrevet nogle ting ned, og det er i forhold til de sager, som du sendte til mig, Anna. Og et eller andet sted, så rammer det jo meget overall, fordi lang sagsbehandling går igennem nærmest alle sagerne. Mm. Lang sagsbehandling. Og det har ikke nogen lovgivning at gøre. Ja. Så vil jeg komme med et forslag. Øjeblik. Jeg synes, det her med, at der kan gå 5 år før, at forelægge en afgørelse, det er igen noget med lang sagsbehandling, det er også helt urimeligt. Så har jeg skrevet det her med jurister, der støvsuger og udtaler sig for muligheden for at få folk af arbejdsgivning. Ja. Og du skriver noget med de her 73% i din nedsatte arbejde, præcis. Og hvor jeg har sådan, altså, vi bliver, de her udtalelser, vægtningen, det skal immer væk betyde noget mere. Det er noget, der er så åbenlyst. Jeg har skrevet, almindelig procedure bliver ikke fuldt skriftlige afgørelser, for eksempel. Og jeg synes, det er helt, nu sad jeg jo efter at kigge, jeg kunne ikke se, at det var dine. Det var der, hvor jeg sad og bladrede lidt inde. Det er derfor, jeg spurgte dig, det er kun lige, for jeg kunne se navnet. Det er kun lige det. Jamen, jeg kunne heller ikke se navnet, så selvfølgelig skal der være det på, man skal vide, hvor man kan henvende sig, hvad der er gået. Altså, hvem fanden er det, der har skrevet til mig, ikke? Mm. Hvem er det, der har lavet en vurdering af mig her, det vil jeg da gerne vide. Jeg skal bare lige, det er et rent nysgerrigt spørgsmål. Noget til din ting konkret. Hvad var det, ja, din. Ja. Hvad var det, du skulle lave derhjemme? Hvad var det, da din arbejdsdag? Det står ikke præciseret, men altså, jeg har involveret en uvildig lægekonsulent i alt i min sag. Også afgørelsen på afslag på flexjob, som jeg så fik med over 5 års forsinkelse. Hun har undersøgt det med socialrådgiver, som har siddet i rehabiliteringsteam. Det der problemet, som juristen i Københavns Kommunes beskæftigelsesforvaltning har lavet i min afslag på flexjob, det er, at de skriver, at der er ikke forsøgt reelt at få sat min arbejdstid op i mine arbejdsprøvninger. Mm. Alene det er direkte løgn, fordi der er kommet 15 sider rapport fra anden aktør plan og handling i 2015, hvor min 3 måneders arbejdsprøvning, den beskrev hver evig eneste dag, hvor lang tid var det, og jeg gik op og ned i arbejdstid, og når jeg gik op i arbejdstid, så måtte jeg gå sådan hjem, fordi jeg ikke kunne med min ryg. Så bruger de det som argument for at give afslag, og der vil jeg sige, at den lægekonsulent, jeg snakkede med i går, uvildig, som ikke er ansat i Københavns Kommune, sagde, at det er fuldstændig det samme som den der læge sagde til TV2 Løje omkring Charlotte Petersens sag. Den jurist, det rehabiliteringsteam, hvor juristen sad og var ordstyrer, kunne have grebet knoglen til plan og handling, der har udfærdiget rapporten, og spurgt, hvad sker der med Jane, når hun opøges i tid. Det er det eneste, der mangler. En kort beskrivelse, hvad sker der, når man øger Janes arbejdstid fra 2,5 til 4 timer? Hvad sker der så? Det havde han ikke lige fået skrevet ned. Han er ikke blevet bedt om at skrive det ned. Hun kunne have grebet knoglen til plan og handling i 2015. Kan du ikke lige lave en beskrivelse af, hvad der sker med Jane? Nu er vi 2 år på den anden side af min sidste arbejdsprøvning. Jeg har ankesag liggende i Ankestyrelsen. Den eneste grund til, at jeg fik skriftlig afgørelse på flexjob, er, at jeg i dag har en advokat, der er min partsrepræsentant, og at advokater og borgerrådgivere har presset beskæftigelsesforvaltning og centralforvaltning til at få frembragt den skriftlige afgørelse på flexjob. Det er ikke, jeg har ikke selv lykkes med det. Nej, igen snakker vi jo sådan set ikke lovgivning. Nej. Og det var også derfor, det nævnte du også selv, indsigelsen, det tog meget lang tid, over 11,5 måneder, skrev du ikke?
når jeg fra jeg fik var til rehabiliteringsteam møde tre gange, tredje gang, gik der 11,5 måneder, inden jeg fik referatet derfra. Ja. Men jeg skrev jo til dig om en kvinde, der ikke kan bruge armene, ja, og måtte øge morfindosis gange 4, har en arbejdsevne på maks 2 gange 15 minutter om ugen, og det er så hende, man vil sende ud i den 7. arbejdsprøvning. Ja. Hun har fået en psykisk overvægt. Hun har knoklet og slidt og slæbt hele livet. Det er takken. Ja. Ja, men ja, den er altså, også... jeg har hjerteinsufficiens. Det kender du nok også som ambulancefører. Ja. Og det er heller ikke, man kan ikke træne hjertets muskel op, når den er død. Desværre. Jeg vil ønske, man kunne. Jeg vil ønske, man kunne hjælpe mig mere. Så jeg kunne leve et helt normalt liv, ligesom andre mennesker. Jeg kunne ønske, at jeg kunne rejse med min familie. Det må jeg heller ikke. Jeg må ikke holde ferie. Det bestemmer jeres medarbejdere også, fordi de sidder og skrankepæver, fordi de skal følge lovgivningen. Og i sygedagpengeloven, der har du ikke ret til ferie. Så nu har jeg ikke været på ferie med min familie, nu er det 4. år. Men man kan godt blive ved med, fordi jeg har sat mig så meget ind i lovgivningen, så jeg rent faktisk er blevet ved med at råbe og skrige hver gang, de har vel sat den på ressourceforløb. Min krop bliver fyldt med vand hver evig eneste gang, de sætter mig op i tid. Det er hjertet, der reagerer. Det er hjertet af en pumpe, der reagerer, kaster masser af vand ud i kroppen, og så er det sådan en selvforstærkende proces. Så jeg skal ligge hjemme i 14 dage til ekstra vanddrivende muligt, fordi ellers så til sidst så drukner jeg simpelthen i mit eget vand, fordi det fylder op i lungerne. Altså det er jo dybt frustrerende, fordi jeg vil jo bare gerne leve et arbejde tilbage som handicaphjælper. Og det her er takken. Altså, jeg har altså nogle gange, at det her virkelig takken for, at man har knoklet i det her samfund. Og når så man så bliver syg, det har jeg ikke selv. Jeg har ikke taget stoffer, jeg har ikke drukket, jeg har altid levet et helt normalt liv. Men jeg har nogle dårlige gener og har fået et dårligt hjerte. Det er ikke noget, jeg selv har valgt. Jeg vil ønske, at det var anderledes. Alligevel skal man blive ved med at udvikle min arbejdsevne, fordi at tænk, hvis jeg kunne arbejde i en time om ugen, det ville jo være fantastisk nu. Og så er det også, jeg tænker, hvem er det, der skal få noget ud af den ene time? Hvem er det? Altså, jeg finder jo aldrig et flexjob på en time. Jeg finder jo aldrig en arbejdsgiver, der vil tænke, ej, hvor er det dejligt at få Bettina her i vores firma, og så kan hun være her en time, når hun kan. Altså, det... Altså, jeg forstår det ikke. Det gør jeg ikke. Alle de mennesker, der bliver ansat til at håndtere alle de her sager, koster også en masse penge. I stedet for, hvorfor bruger man ikke dem på den lille del, man får mere fra kontanthjælp til førtidspension? Altså, er omplaceret, det er jo fuldstændig, det er jo ikke mening. Nej. Altså, jeg ved ikke, hvor mange advarsler i min sag på, at det her, som gør mig mere og mere syg. Bekymringsskrivelser, der er skrevet, alt muligt. Jeg kan ikke tåle flere forløb, og alligevel har de fundet ud af, at nu skal jeg også i et afprøvningsforløb, hvor jeg skal lære at være sammen med andre mennesker. Jeg har ikke fået hjælp på noget som helst andet plan i mit liv, så bliver det her skrevet ind. Det er vanvittigt, og det koster kassen. Ja, det vil være meget billigere at behandle folk ordentligt, og så fokusere på dem, hvor man kan se, at der er en rimelig mulighed for at forbedre arbejdsevnen. Alt andet er jobcirkus, Gali Mathias og mishandling. Ikke fæn gale. Må jeg ikke sige? Jo, selvfølgelig. Prøv at spørge folk, hvad de ønsker, fordi der er ikke nogen, der ønsker at være på kontakt. Nej. Hvis de ønsker en førtidspension, så er det fordi, det er det rigtige. Hvis de ønsker et flexjob, så er det fordi, det er det rigtige. Hvis man bakker folk op der, hvor de er, så når man dem. Eller bare læser de lægeudtalelser. Ja, altså, men folk kan jo også formulere, hvad de er i stand til. Ja, du sagde det selv før. For mig handler det helt enkelt om, altså det handler om mennesker, der handler om deres liv, det her. Ikke? Mm. Og det handler om at få en hverdag til at fungere. Og hvis man, vi har jo haft den her snak i udvalget i forhold til, hvor realistisk er det at sende folk ud 1-2 timer om ugen. Sænge folk til. Ja, det var der så også op, ikke? Ja. Og hvem får noget ud af det her, og hvad gør vi det for? Og jeg synes egentlig, det er meget interessant det her med sådan en cost-benefit-analyse på, hvad økonomien i tildeling førtidspension kontra alt det arbejde, man egentlig laver nu her på at forhindre eller sagerne igennem, eller hvad man skal sige. Der kunne man jo fyre halvdelen af jobcentermedarbejderne, sende dem over og koste. Og det virker som om, at det er det, man ikke har lyst til. Må jeg stille et hurtigt spørgsmål? Ja, John, hurtigt spørgsmål, fordi... Kim, undskyld. Stiller du op til kommunalvalget her til november? Jeg tør næsten ikke sige, jamen det gør jeg. Jeg gennemfører. Godt, ja, du går næsten rende lidt, bare lige lidt igen.
Vil du deltage i nogle debatarrangementer, hvor du ligesom giver udtryk for din holdning, med hvad du har arbejdet for, bla bla bla? Det er meget. Jamen, så har jeg et spørgsmål. Hvad er din holdning til, at man gør sagsbehandlere og jobcenterchefer ansvarlige over for lovgivningen? Altså, jeg er sgu givet at sige det. Nej, men selvfølgelig skal de da være ansvarlige over for lovgivningen. Jeg synes, det er relevant, at borgerne ved, hvem de stemmer på i beskæftigelsen. Men selvfølgelig skal de være ansvarlige over for lovgivningen, skal vi jo alle sammen. Så det skal de også. Det er også det, jeg har prøvet sådan at sige. Nu må vi se, om der er sket. Jeg er godt klar over, at det er sandsynligt for, at der er. Den er stor i hvert fald, det kan jeg se på din anmeldning her. Og selvfølgelig skal der drages ansvar, hvis der er foregået noget, der ikke må. Sådan er det. Men jeg kan jo ikke sidde nu her og sidde, og jeg har jo ikke læst det her. Du kan jo også sige, hvad din holdning er. Min holdning er, at folk skal overholde lovgivningen sådan, at hvis de ikke har det, så skal der være en konsekvens for det. Ja. Selvfølgelig skal der være det. Vi skal stille ansvar. Det skal vi jo alle sammen. Ja, når vi overfor rødt, får vi jo en bøde for det. Ja, det mener jeg også, vi alle sammen. Jamen, det er rimelig simpelt i grund og grund, ikke? Men jeg kunne godt, nu kan vi ikke nå det nu her, men jeg kunne godt tænke mig, nu har jeg fået noget her, at det er fyldestgørende for, hvad I ønsker. Ja, fordi det er lavet en fælles skrivelse, kravpunkter. De der kravpunkter, det er fælles skrive, vi også har med til Anna-Mia Alderslev sidste uge. Det er lavet af fire grupper. Så det her... Det sidste er noget, jeg har lavet. Det er på den lige over, lovjobcenteret er op for at reformere den til venner. Ja. Det vil sige, at det her, der står her... Det tager du med. Og det, I har fortalt mig i dag, ja. det ligger også her i. Men budskabet, de ting, der skal gøres. Brud på lovgivningen ligger i det dokument, du får fik der. Så når vi tager det her med, så dækker der også de historier og de oplevelser, vi har snakket om. Nej, ikke for mig. Altså, jeg ved ikke, hvad I har kommet med. Det er en promille, det her. Det er bare en delmængde af noget stort. Ja, men det var den fællesskrivelse med de 16 punkter, der var du også med, Bitten, og formulere de 16 punkter. Det er den, han får der nu. Nå, men det ved jeg ikke. Nå, du kan få den senere. Ja. Må jeg spørge noget? Nu ved jeg godt, at du snakker med kvinde, ikke også? Nu ved du godt, jeg ved godt, at du fortalte, at folk går på ferie, at det er, ikke? Men det er jo skide godt det her, hvor der er mulighed for, at du kunne tage initiativ til at få fat i de andre udvalgsmedlemmer, når de engang kommer hjem fra ferie, eller et eller andet, og inden, hvornår var det, du sagde? August, det næste, at vi ligesom kunne holde sådan et møde her igen, så havde vi også mulighed for at forberede os og komme med mere dokumentation og måske nogle flere borgere, og hvor vi for eksempel kunne aftale, så der, vi brugte et andet mødelokale derinde, der var der 50 pladser derinde i onsdags. Sådan som de ligesom kan høre fra ægte, ærlige mennesker, hvordan tingene rent faktisk foregår. Var der mulighed for, at du kunne prøve at arrangere sådan noget? Jeg vil godt gå hjem og kigge i min egen kalender og se, hvad mine muligheder er, og så vil jeg godt prøve at stå ud til de andre, om de har tid til det. Tid til det? Men altså, jeg ved ikke, om de er på ferie ude at rejse. Jeg er ikke nødt. De fleste her, der sidder i udvalget, de har jo fuldtidsarbejde ved siden af. Det ved jeg godt. Ja, det er bare. Men de stiller altså op for de folkevalgte, ikke? Så er det også de... Jo, men der er bare ikke så lang tid. Men jeg vil i hvert fald forløbigt sige tusind tak, og nu har vi snakket utrolig meget. Nu er der brug for handling. Ja, det er rigtigt, Bitten. Skulle vi ikke lade ordene være det, at der er brug for handling? Ja. Tak for det. Jeg tager med videre. Ja, vi gør. Tak for det, Andreas. Tak skal du have, ja. Kan du bruge det, jeg havde skrevet? Eller? Jamen, altså, jeg tænker, at det slutter snart, den sag, på nogen. Det gør vi så ikke. Nu skal han jo oprettes, ikke? Men, jo, så bliver nok tilbage virkelig, fordi vi mener, at han er jo ikke arbejdsprøvet siden 2010. Vi har jo bare lade ham sidde hjemme i lænestolen og smide den syn.